God aften, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen her til Gammel Ry, hvor vi i dag skal fejre udgivelsen af Lars Lilholt Bands nye album, Decameron. 9. april er jo ikke just en dag, vi fejrer, men vi synes alligevel, at det her er værd at fejre, så det kan I godt glæde jer til. Vi skal høre hele pladen, og til sidst på aftenen, så er jeg ret sikker på, at vi også får nogle af klassikerne. Vi skal hygge os, og vi skal også fyre den af måske, for der kunne også godt risikere at komme gang i den. Vi er som sagt i Gammel Ry. Vi er i noget, der hedder Hall of Drums. Og Hall of Drums, hvad er det egentlig? Skal vi ikke lige prøve at kigge på det en gang, inden vi går i gang? Hej, velkommen til Hall of Drums her i Gammel Ry. Det er her, vi kommer til at livestreame Lars Lilholt Bands Decameron-koncert i aften, hvilket vi har glædet os rigtig meget til. Hall of Drums er en gammel værkstedshal, og jeg synes, I skal komme med ind og se, hvad det er for noget, mens vi går klar til koncerten. Kom! Her der står Lasse Jørgensen og Thomas Becker. Kan I lige sige hej? Hej. Thomas står for lyden, og Lasse er monitor og baggearsmand. Og hvis I vil med ind og se, så er det herinde. Thomas kommer til at lave lyd og har den helt store pult stående her. Og herude har vi et toilet. God 70'er stil. Et lille køkken. Og herover der bliver der altid brygget utrolig meget kaffe til bandet. Heroppe, der skal Mads sove i nat. Der har vi lavet en lille gæsteværelse. Eddie, som er min mand og også ejer af Hall of Drums, og spiller trommer i aften. Han går og gør klar med nogle instrumenter. Men altså, Hall of Drums, når det ikke bliver brugt til streamingkoncert i aften, så er det her Lars Lilholt Band øver. Hej Gerhard! Velkommen til. Der kom guitaristen. Når ikke Lars Lilholt Band er her og laver streamingkoncert, som de er i aften, så bruger vi Hall of Drums til en masse forskellige ting. Det er her Lars og bandet øver, når de skal på turné. Det her, de har indspillet deres juleplade. Men vi får også besøg af en masse andre musikere, som laver produktionsøver og pladeindspilninger her. Vi bruger også rammerne til workshops, foredrag og private arrangementer. Og egentlig så synes vi bare, det er fantastisk, når der kommer spændende mennesker og bruger vores rammer. Men nu er det tid til koncert, og jeg håber, at det bliver en fantastisk aften for jer alle sammen derhjemme. Så rigtig, rigtig god fornøjelse her fra Hall of Drums. Ja, det var lidt om Hall of Drums, så I kan jo se bag mig, hvorfor det hedder sådan. Det er et helt fantastisk sted at være. Jeg har lige en vigtig meddelelse, inden vi går videre. Det er, at til alle jer, der sidder og er med på chatten inde på Facebook, der er en del ting, der bliver lagt op som spam. Og hvis der kommer nogle sjove links, som måske frister med gratis billetter eller andet, lad være med at gå ind på de her links. Det er nogen, som prøver at neje jer. Vi lægger ikke links op i løbet af aftenen, så hold jer langt væk fra dem. Til alle jer, som har købt koncertpakken, der var jo den her fine pakke med øl og CD og t-shirts og solsikker og så videre. Det skal jeg nok komme ind nærmere på i løbet af aftenen. Jeg vil bare lige sikre mig, har I t-shirten på? Er ølene kolde og er den første knappet op? Så er vi altså tæt på kan gå i gang, fordi nu skal vi have noget musik, og det er jo det hele, det drejer sig om. Og i den her specielle tid, som vi er i, og også derfor vi er her i dag, og at I ikke kan komme ud og se os, men at vi sender hjem til jer i stuen, det er jo på grund af coronatiden, og det er ikke noget, vi mennesker rigtig er egnet til. Vi har brug for fællesskabet, fordi intet menneske er en ø. Værsgo. Følsom punkt om mennesket er gammel eller meget, meget ondt. Og vi får kun spørgsmål, når vi beder om svar, beder om svar. I det her mirakel, det har. Livet er en gave kun til lån så kort. Alt for ofte har jeg bare sjusket livet bort. Når samtaler forstummer, begynder vi at dø. En
intet menneske er en ø. Vi er en del af det hele. Intet menneske er en ø. Og vi er en del af det hele. Fik den aller største glæde ved, det var noget at dele, og nogen jeg kunne dele med. Du vil altid være min nødvendighed. Godt du var her, da jeg slog mig ned. I gang. Og jeg starter med at klods i det allerførste omkød. Sådan er det. Ved I hvad? Det er jeg ligeglad med. det skal man være. Nej, vi er utrolig glade for at få lov at spille. Vi savner det. Og ja, det er virkelig mærkeligt, når man har brugt hele sit liv. Jeg begyndte at spille for penge, da jeg var 15 år. Og jeg er allerede 40. Så... Nej, vi går videre med en sang, der hedder Under brostenen ligger stranden. Det kommer egentlig af et udtryk fra studenteroprøret i Paris i 1968, når man sådan virkelig skulle... der lavede man noget graffiti, hvor der stod Sous le pavé la plage. Under brostenen ligger stranden. Set, uhørt til hørt, det skete, livets vinkel og skørt. Vindernes tårn, ude mod øst, glider en morgen over drømmenes kyst. Glem dig som guld, nu igen, vi børster muld af hukommelsen. Under brostenene ligger stranden. Glip af lidt mere. Lad os give slip. Lad os se, hvad der sker. Tunger på glid. Smitten er pop. Klappen går ned. Og blikket går op. Hvad skal jeg se, når jeg ser solen stå op og fylde mere og mere. Under brostenene ligger stranden. Thank you.
Under brostenene ligger stranden. Det er faktisk en morgensang. Det er altså man, det er fra en østvendt kyst, ikke? Man går der, brostenene. Det er en ligesom herkomstsæson. Det er sådan noget i den stil. I hvert fald det, der var ideen bag sangen. Nu kommer der en. Det ærger mig lidt, at jeg ikke har skrevet den for 1,5 år siden. Så kunne jeg nå at få den med i højskolesangbogen. For jeg er sikker på, at den, der kommer nu, det er simpelthen sådan en højskolesang. Den hedder Der findes en vej. Og der findes en vej, der hører livet til, der bare leder efter dig. Og alt det, som du tager for givet, vil forandre sig. Rejs ud og se, du finder en vej, og alt det, som du tager for givet, vil forandre sig. Træer og hegn vil døds om kul. Du er forundringsparat og ung og længselsfuld. Der findes en vej, der hører livet til, der bare leder efter dig. Og alt det, som du tager for givet, vil forandre sig. Jeg ønsker dig muntre eksil. Gloria er let sin ampere. Åben hvile smil. Der findes en vej, der hører livet til, der bare leder efter dig. Og alt det, som du tager for givet, vil forandre sig. Ja, alt det, som du tager for givet, vil forandre sig. Ja, ved I hvad? Har jeg mindet i... Vi skal lige... Det er Christian. Det er faktisk Christian, der har lavet melodien. Det er meget, meget... Sådan. Meget smukt. Christian Fogh. Ja, Christian Fogh. Dejligt. Keyboardmand i Lars Lilholt Band. Jamen, så er vi kommet i gang. Musik og røverhistorie allerede fra Lars. Jamen, til alle jer, som har købt den her koncertpakke, der var jo nogle øl i, så jeg tænkte, om det ikke lige var tid til, at vi skulle skåle en gang. Det er den her fætter her, og den, der er en lille snag af solsikkesmag i den, så til alle jer, og selvfølgelig også alle jer andre, der sidder med Tuborg og andet godt, skål til jer. Jeg håber, at I hygger jer, og at lyden er god hjemme i stuen. Skål! Ja, det er hyggeligt. Og jeg vil også, at det er mini, der, jeg får nogle skilte herude, hvor vi får en hilsen fra Den Haag i Holland. Ja, der er simpelthen udenlandske publikum. Ja. Og det var faktisk også lige en opfordring til alle jer derhjemme, som sidder med Facebook og så videre. Skriv på chatten, hvor I er, og hvordan I har det i aften, om I er klædt på til Lilleholt, nu når I ikke kan være der selv. Og nu kommer Lars her. Og der er en fra Dublin. All right. Cheers. Cheers. Og Bulgaria. Det ved jeg sgu ikke, hvad man siger. Nå, vi skal videre. Men fyr den af på chatten. Vi har nogen, der sidder og svarer igen.
hvis der skulle komme nogle kommentarer der. Husk endelig ikke klikke ind på de der links der. Nu har vi et lille indslag til jer, som lægger op til næste sang, og som handler om Onkel Mustache. Det kommer her. Som 20-årig rygsækrejsende, der boede jeg i Jerusalem i en lang periode. Jeg boede på et billigt arabisk pilgrimshotel, og så spiste jeg mine måltider hos en, der hed Onkel Mustache. Han havde en, han kaldte det restaurant, det var måske en lille café, men det var et godt sted at være. Og hver eneste morgen så fik jeg en omelet, noget hummus og en kop te. Og hvis der var en dag, jeg ikke lige havde nogle kontanter, så kunne man faktisk betale for sin mad ved at spille en sang eller to. Jeg havde altid haft lyst til at lave en sang om ham, og den har jeg så fået lavet. Her kan du se her et billede af Onkel Mustache, og hans navn, det er ikke tilfældigt. Han havde et kæmpe overskæg. Her ser du hans restaurant. Onkel Mustache restaurant. Men jeg kaldte det nu en morgenmadscafé. Endelig så er der lidt smalfilm her, som er taget i 1973 på bymuren omkring Jerusalem, hvor jeg går med to af mine hollandske kammerater. Det er mig, der går bagerst. Det er mange år siden. Men endelig har Onkel Mustache fået sin sang. Kendte en mand i Jerusalem. Hos ham stod døren altid på klem. Onkel Mustache, en kamplysten fe. Han havde byens allerbedste morgenmadscafé. Var du på røven og gik en tiggergang, kunne du betale ved at give en sang. Her fik jeg ofte en sludder med Gud. Han sad tæt ved døren og så medtaget ud. Onkel Mustache fra Jerusalem. Evighedslængsel og døren på klæd. Omelet og humuset te. Byens bedste morgenmadscafé. Sad på en bymur. Øvede mig i at eksistere og blive voksen og fri. Samlede udsigter og rejste væk. En bjergbestiger med højdeskræk. Onkel Mustache fra Jerusalem. Evighedslængsel og døren på klem. Omelet og hummus og te. For byens bedste morgenmadscafé. Her i caféen på klippegrund flagrede ordene, savnede min mund. Fremtiden kastede skygger herind. Det blev fra historie ørken ved. Onkel Mustache fra Jerusalem. Evighedslængsel. For byens bedste morgenmadscafé. Ja, byens bedste morgenmadscafé. For byens bedste morgenmadscafé.
Det var sangen om onkel Mustache. Han lyder som en hyggelig fyr. Jeg tror, han ikke er her mere. Jeg var faktisk i Jerusalem for en 6-7 år siden, hvor jeg ledte efter ham. Nej. Han var væk. Ja. Nå. Jeg var så uhøflig før, da jeg skålede med jer. Der glemte jeg faktisk at skåle med orkestret. Så synes jeg, skal vi ikke lige gøre det en gang? Skål, Lars Lilholt Band. Og tillykke med udgivelsen af Decameron. Skål. Og selvfølgelig også skål til jer derhjemme. Vi har i den her koncertpakke haft en sangbog med i, som er nummereret. Og det var egentlig planen, at man kunne vinde noget ud fra det nummer, der stod på der. Men vi var lidt uheldige. For det første, kan man sige, heldig uheld. Der var 900, som ville have den her pakke. Og det skete altså, at der var nogen, der blev væk i posten. Og andre fik en lidt hård tur af fragtselskabet, så der var nogle øl, der gik i stykker, og dermed øl af bogen og sådan noget. Så vi har ikke helt kunne leve op til det med det nummer her. Så for at være sikker på, at alle er med i den her konkurrence, som vi laver nu, så går det på navnet, som man har sendt ind, for at vi kunne sende den her kasse til jer med øl og t-shirt og så videre. Og det, man kan vinde, det er 2 billetter til en Lars Lilholt-koncert her i 2021. Efter frit valg, og vi skal nok tage fat i jer, når vi har fundet vinderen her. Og måden, vi finder vinderen på, det er, at vi har sådan et Wheel of Fortune herover, som jeg skal starte. Og så popper der simpelthen et navn op. Vi har siddet og tastet samtlige 900 ind, og nu prøver vi lige at køre. Jeg skal lige høre, om Eddie er frisk på at give mig en trommevirvel oven i den her. Er du der, Eddie? Ja, tak. Så kører vi og ser, om der er en, der er heldig at vinde 2 billetter. Værsgo, den kører. Det er ligesom Palles Tivoli, det her. Der var den. Susanne Lund. Susanne Lund, hvor du end er. Tillykke med det. Vi sørger for, at du får nogle billetter tilsendt. Og lige for at vende tilbage til den her gode øl her. Nu skal I lige møde et par gutter, som er rigtig glade for øl. Prøv at kigge med. Jeg tror lige, vi skåler med alle dem, der sidder ude. Skål. Og skål, og jeg håber, I nyder musikken. Den er sagt mig god. Ja, den er virkelig god. Egentlig er der noget over en 33 cl mørk flaske med iskold øl i. Det er... Den ligger godt i hånden. Ja, den ligger godt i hånden og i maven. Ja. Men hvorfor hedder den her Decameron? Jo, det skal jeg forklare dig. I 1353, 600 år før jeg blev født, der var der en italiensk forfatter, der hed Boccaccio, som skrev en bog, som hedder Decameron. Og den handler om, at der er pest i Firenze, og så er der 7 unge kvinder og 3 unge mænd, de flygter ud af Firenze for pesten, og så isolerer de sig på en gård. Og der er de isoleret, indtil det hele er drevet over, og de fordriver tiden ved at fortælle hinanden historier. Så tænkte jeg, jeg finder nok et godt dansk navn på et tidspunkt. Men gjorde jeg det? Nej. Men det lyder også fedt. Det kan så det kommer til. Og det er Decameron, det er med C, ikke? Og ligesom i corona. Og det er udtalt som K. Så den endte med at komme til at hedde Decameron. Og det betyder også noget med Stacy, ikke? Altså 10, jeg var jo noget med 10, og det er fordi, der var 10 historier. Men jeg havde 20, men jeg havde regnet med, at jeg ville bruge 10, men så kom jeg til at bruge 11. Men det skider vi på. Altså, det er jo bare et navn, ikke? Ligesom af Peter eller Lars, ikke? Det er jo, man er jo fuldstændig uskyldig, når man får det navn. Og så har vi et helt liv til at fylde det ud. Ja, ja. Og det samme er det med den her plade. Og nu må den fylde sig ud. Ja. Jeg er søn af en nordjysk mand. En lidt tavs nordjyde. Og min far og mig, vi var hele livet, vi var på håndtryk. Den eneste gang, jeg givet ham en krammer, det var faktisk den dag, min mor hun døde. Og vi havde sunget hende ud fra demensplejehjemmet i Støvring, og hun var på vej i rustvognen ind til kapellet i Aalborg. Og så stod min far hen ved vinduet og lignede sådan 87 år gammel for pjuske fugleunge. Og så sagde min hustru til mig, nu giver du ham altså en krammer. Og jeg kan huske, jeg tænkte, ej, det mener du ikke, han har det sgu da dårligt nok i forvejen. Men det gjorde jeg så. Og jamen, jeg siger, han stivnede. Det var ikke det, vi skulle. Men jeg er ikke for at brokke mig over den gamle, fordi godt nok talte vi ikke så mange ord sammen, men vi har spillet sammen hele livet.
første gang, da jeg nok har været 4 år, sådan, når jeg var begyndt at gå til blokfløjte. Og jeg har spillet sammen med ham løbende hele livet. Og sidste gang 14 dage, før han døde. Så vi har spillet mange flere toner, end vi har talt sammenhængende sætninger. Og ved I hvad? Der bliver også sagt så meget ævl. Nu skal I bare høre. En sort, skæv, gammel, engelsk sømandsfil, jo. Lå en morgen ved min seng på min stol. Den havde vist fået fernis en gang. Det gav den en sprød, men indeklemt klar. Og du smilede, når jeg øvede mig. Musik for dig var altid en leg. Men fik jeg ondt i livet og benådet for svært, forsvandt du, det måtte jeg selv få lært. Vi spillede flere toner, end vi brugte ord, som om den talte sætning blev for stor. Flere toner end ord, er det i pauserne, at kærligheden bor. Vi strejfede Mozart, vi hamrede en vals, din bras som et skjold om din hals. Vi talte takter og kom vidt omkring, men når musikken den tav, sagde du ingenting. Jeg savner din tone, dit støj, din harmoni, dit gehørs melodi. Vores relation var overhovedet ikke tom. Måske var der bare ikke så meget at tale om. Vi spillede flere toner, end vi brugte ord, som om den talte sætning blev for stor. Flere toner end ord, er det i pauserne, at kærligheden bor. Ja, der var toner omkring den far, som jeg fik. Jeg husker min far som musik. Intens, når den var der, og så blæste den væk, som en fløjtende fugl på træk. Sidste stykke musik der, ikke? Det,
Det er jo egentlig bare skrevet. Det er lidt skrevet af min far sådan. Det er skrevet for fløjte og violin. Og brændende var det skrevet for bar til violin. Og så kører det bare over harmonierne, som sangen kører i. Et lille bitte stykke klassisk musik. Og nu har vi lavet en lille film, og I kan jo nok se på den film, der kommer nu. Det er et stykke tid siden. Det var før, at frisørerne åbnede. Og jeg så simpelthen rædselsfuld ud, så det er derfor, hele tiden går med hat. Men vi har lavet en lille film om et par stole. Historien om de to røde stole, det er de to stole der. De stammer fra 1909, min farmor og farfar fik dem simpelthen i bryllupsgave i 1909. Og af uransagelige veje, så er de endt hernede hos mig, og jeg har fået dem restaureret, og jeg har fået dem ombetrukket i sin tid. Da jeg var en lille dreng, så blev de sat sammen, sådan her. Og så, når jeg var ved min farmor og farfar, så kunne jeg ligge der og sove. Og mine egne børn har også ligget og sovet i den. Og min far lå og sov i den, da han var en pæn lille aalborgensisk dreng i 1920'erne, altså for 100 år siden næsten. Og så det blev sådan en helt Dolly Parton-sang. Fordi i dag, så er det mine egne børnebørn, det, ja, vi kan lige prøve min søn Sofus, prøv lige at komme og lægge dig her. Altså han lå der, da han var lille. Det ser vil så se lidt åndssvagt ud i dag, men du skal sove. Du skal ned. Ja. Det går ikke, men da han var lille, der kunne han godt hoppe op igen. Men Ejer og Otto, I kan være i den, det er jeg sikker på. Kom, ja, prøv at hoppe op i den. Se, Otto, han kan sagtens sove der i hvert fald. Ja, det kan han, og det gør han. Og Ejer, hvis du ligger der også lige så stille. Og på den mærkelige måde, så bliver den der, de to stole, det bliver en Dolly Parton-sang, der handler om slægternes tyngde og altings forgængelighed. Det er langt ude og tæt på. De to røde lænestole ens, et vidne om håndelag. Men farmor og farfar, de fik dem som gave på deres bryllupsdag. Og da min far var lille, blev stolene sat sammen, så de dannede en seng. Når han skulle sove til middag og være en pæn aalborgensisk dreng. Og da jeg kom til verden, blev de også sat sammen, når det var tid til at putte mig. Så lå jeg i det dybe centrum hos farmor og farfar på Kærlundsvej. Og der duftede af kaffe, cigar og smørkager og knitrende billedrør. Og onkler og tanter, fætter og kusiner, der alle havde sovet derfor. Stolene gemmer på mumlende stemmer en rumlen tilbage til 09. På underspillet et nordjysk sarkasme og biderne i rundi. I midten af stuen hos os, og de var tunge at få hernede.
De røde symboler på slægternes tyngde og altings forgængelighed. Og mine børn, de har sovet her, hvad mine børn er børn, de også ofte har. I de røde stole, der engang var en gave fra dagens tip-tip oldefar. Stolene gemmer på mumlen af stemmer, en rumlen tilbage til 1909. På underspillet nordjysk sarkasme og bilerne i ironi. De røde stole. Det er lidt corny at skrive sang om stole, men det er meget hyggeligt. Og jeg får masser af beskeder sendende ud fra chatrummet derude, at der er hilsner fra Ungarn og Stockholm og Skotland og Trondheim og Godthåb og Liv fra Morslet. Og der er en nede fra Nordborg, Lemvig, Fanø, Skanderborg, Sønderborg, Nødebo, Silkeborg, Thy, Odder, Aars, Ishøj. Vi i Ringsted Odense, det er helt vildt. Det vælter ind med. Tusind tak skal I have. Vi er glade for, at I er glade, og I er glade for, vi er glade, og vi er glade. Og jeg vil gerne præsentere mit orkester. Det er på guitar Gert Vincent. Det er på klaveret her Christian Fogh. Og på trommer Eddie Jarl. Og så har vi sangerne, og det er min datter Lærke Lilholt. Og det er Malene Mejland. Og når han ikke har fløjten i munden eller lieren på maven, så synger Mads også med i koret, mine damer og herrer. Herre Mads Køller Henningsen. Og endelig, ham der lægger den solide bund i det hele, vores bassist, det er Anders Bækgaard. Anders, han kom med i orkestret i 19, og nåede en turné, og så blev hele lortet lukket. Så han har stået der nede i Vejle og bare ventet på, at vi kan komme til at spille igen. Ja, nu er vi her. Det er godt. Nu kommer den sang, som startede hele det her Decameron-projekt. Nu finder jeg lige et kamera og kigger ind i, så kan jeg bedre se jer. Hej. Det er kameraen, skal jeg kigge på. Da fru Frederiksen nu lukkede landet sidste år den 11. marts på den gamle kong Frederiks fødselsdag, hvor vi for øvrigt havde fri, da jeg var dreng. Det fik vi så også, skal jeg lige love for. Og når vi sad der, og så min hustru, som jo er turmanager i koncernen her. Jeg måtte jo sidde og kigge på hende, som man siger, lille skatte. Du er fyringstruet. Og så sagde hun, nå. Jamen, så går jeg i haven. Og så forsvandt hun ud i haven, og så har vi levet af grøntsager lige siden. Og jeg satte mig op på loftet, fordi jeg gider godt nok ikke arbejde i haven. Det er ikke mig. Og så sad jeg der med et stykke notepapir og en kamp. Klar computeren, stemt Martin guitar og ventede på inspirationen. Og som Asger Jorden sagde, led i gang af roden til al kunst. Og det lykkedes mig at lave 20 sange, som er endt på det her. Det kan de 10 eller 11 af dem altså endt her på albumet. Men det, der satte det hele i gang, det var den 12. marts. Der fik jeg en sms fra min bror. Og til den sms var der vedhæftet en mp3-fil. Og så skrev han, ja, nu sidder vi her og glor. Han lever også af musikken. Nu sidder vi her i glor, men her er en melodi, den må du få, hvis du kan betekste den. Og den kommer nu. Den hedder, jeg drømmer om at være tæt på dig. Ved godt at en skønne dag
for kærligheden sin sag. Den bliver hjemløs, hus forbi. Alligevel elsker vi, alligevel elsker vi. Når et barn midt i sin leg pludselig kigger på dig, giver det mening uden grund, som smilet ved en mund, smilet ved en mund, som forbi passerende bundet til støv. Stærke djørende æsmeløv, alle veje er forbundet, hver gang kærligheden rammer mig. Drømmer om at være, drømmer om at være tæt på dig. Som en fugl, et morgengry, og verden starter på ny. Som en hvisken, som et håb, et ukendt jubelråb, et ukendt jubelråb. Og en nat siger vi farvel. Lyset ved kun sig selv. Alle porter lukkes i. Alligevel elsker vi, alligevel elsker vi. Som forbi passerende bundet til støv, det stærke dyrerne som forbi passerende bundet til støv, stærke dyrerne æsmeløv, alle veje er forbundet, hver gang kærligheden rammer mig. Drømmer om at være, drømmer om at være tæt på dig. Ved godt at en skønne dag får kærligheden sin sag. Den bliver hjemløs, hus forbi. Alligevel elsker vi, alligevel elsker vi. Lars Lilholt Band, mine damer og herrer. At være tæt på dig, det er jo, gælder jo ikke i coronatiden. Så den venter vi lige med til lidt senere på sæsonen, Lars. Jeg, som har købt koncertpakken, der fandt I også en lille pose solsikkefrø. Og det tænkte vi, at nu når det også prydede coveret, at så vil vi lave en lille konkurrence ud af det. Den her konkurrence gælder dog ikke kun dem, som har købt koncertpakken. Det gælder sig jer alle sammen, fordi at, man kan jo bare gå i Billigblomst eller Plantorama og lige erhverve sig en pose solsikkerfrø, fordi så laver vi en konkurrence, som starter umiddelbart, når den her koncert den er slut. Og så gælder det om at gro den højeste solsikke frem til 15. august, hvor vi kårer vinderen. Og det er en ret fed præmie, der er at gå efter der, så I kan bare fyre til den. Og så skal man løbende over sommeren lægge billeder ind på Facebook om, hvordan det går med sine solsikker. Og præmien er, at man kan vinde et weekendophold på Teaterhotellet i Horsens, til og med en lækker frokost på byens bedste café. Så det er bare om at få fyret noget i jorden, så det kan komme op af. Og på det, så har vi lige erhvervet os noget ekspertise
hos chefen selv, som ved, hvordan man får ting til at gro. Prøv lige at se med her. Lars, jeg hører, at du kommer med et nyt album, hedder det, hvor det, og at du har valgt... Ja, jeg har simpelthen valgt solsikken, solsikken som symbol. Som symbol. Så jeg tænkte, jeg må spørge en mand, der har forstand på det. Hvordan behandler man sådan nogle frø? Jamen altså, jeg hører så dem, jeg har jo min kæmpe, kæmpe store have her, ikke? Og hver vinter, og vi står ikke her ved et lille barbord, nej. Hver vinter, jeg kan tage den af, for se her, hver vinter, så fylder jeg 2 gange om dagen det her op med solsikkekerner. Solsikkekerner, det kan jeg se. Det har ligget million her i løbet af vinteren, og så kommer fuglene jo, en mylder, alle de sædvanlige småfugle, især majs, men også alle mulige andre, og æder dem af dem. Ikke? Og nu kommer min fidus, det er, jeg behøver ikke at så solsikker i min have, fordi de tager en del undervejs. De spreder solsikkerfrø i hele min have. Ja. Og det vil sige, at her, når det bliver rigtig forår, april, maj, når de begynder at spire, så spirer der solsikker overalt. Ikke? Så enkelt er det. Ja. Men til dem, der ikke kan bruge den metode, jamen, altså Lars, jeg vil påstå, at det er lige så nemt at dyrke solsikker som karse. Og så kan det godt være, at de skal ind i jord, og det skal være her i april og i maj måned, og de skal bare ned i noget jord, og så spirer de. Og så en ting. Husk, den her solsikke. Og det betyder at følge solen. Det er ikke bare, at den følger solen. Den kan slet ikke leve eller blive som noget som helst uden sol. Solsikken, Lars, den skal sås i stedet, hvor solen den skinner hele dagen. Okay. Og hvis det så øvrigt vil være rigtig god vind, den skal have noget at leve af. Ja, ja. Og hvis den får noget at leve af, så bliver den 2 og 3 meter høj. Ja, om jeg har set sådan nogle kæmpe nogen. Men hvis ikke den får noget, så bliver den bare lige skiderigt. Ja, ja. Du ved ikke, hvad jeg mener med noget at leve af. Så skal den nok komme masser af sol. Er du sikker på, at jeg ved, hvad du mener med noget at leve af? Så skal man sørge for at vande den, eller skal man... Ja, vand er ikke nok. Kan man pisse på den? Ja, det er udmærket. Men så kan man gøre, når man har drukket det kamera. Den skal have noget gødning. Ja, og om okay. der er 1000 slags gødninger, om du vælger den billige NPK, eller du vælger noget helt vildt fancy noget, det må du selv om. Den skal bare have noget at leve af. Ja. Men en ting, som er meget hyggelig, det er, når solsikken i september og oktober er færdig med blomster, da det ikke er gul og smuk fin mere, så får den jo solsikkekerner i vind. Ja. Og de ser i det smukkeste mønster. Mm. Jeg høster dem ikke. Mm. Det gør majserne. Yeah. Så kommer de flyvende og piller dem ud hver eneste dag, indtil den er tom. Så det er en blomst, man har meget, meget glæde af. Det gør. Ligesom du forhåbentlig får meget glæde af dit nye album. Tusind tak, og tak for hjælpen. Velbekomme. Og sorterer. det er gul magi, og når sådan nogle solsikke planter, de kan virkelig blive høje. Og der kommer en sang om sort magi nu. Men inden vil jeg lige igen, fordi det vælter jo ind med hilsen, og der er en udvekslingsstudent helt fra Brasilien, der har sendt, kan jeg se på den seddel, jeg har fået. Og der har Harley Davidson butikken i Aarhus, der også sender os hilsener. Og så kommer der en helt speciel ind fra Naturist Camping Lillebælt. Tak skal I have. Det må fandme være koldt at være naturist lige nu. Så jeg håber, I er tæpper på i forteltet. Men nej, sort magi. Det her, det kunne være et eventyr af Brødrene Grimm. Det er en gammel dansk folkemelodi, og så har jeg skrevet en tekst om en maler, som køber en, ikke en morhårspensel, men en møhårspensel af en mand, der kommer vandrende. Han skulle måske have kigget lidt mere på den vandre, for han humpede lidt. Jeg tror, han havde en bukkefod i den ene ende, men han havde en god pensel, og han besnærede malerens smukke, unge hustru. Altså, pas på jeres kroner, hvis der kommer sådan en vandre. Thank you.
og kom til en maler hen. Oh ja, maler hen. Vil du købe en pensel, min gode ven? Skål i vin, den dufter af kvinder og terpentin. Den er lavet af hår fra de skønneste møer. Oh ja, de skønneste møer. Og den maler så godt, at du bliver øre. Skål i vin, den dufter af kvinder og terpentin. Den koster bare din kones krop. Oh ja, din kones krop. Pyt, sagde maleren, jeg siger top. Skål i vin, den dufter af kvinder. Og med penslen i hånden, der malede han. Oh ja, malede han. De skønneste billeder i dette land. Skål i vin, den dufter af kvinder og tabt. Han malede i dag og nætter i træk. Oh ja, nætter i træk. Til sidst kunne han ikke lægge penslen væk. Skål i vin, den dufter af kvinder og tabt. Den smeltede sammen med hans hånd. Åh oh, ja, med hans hånd. Gallerierne jublede tikke en ånd. Skål i vin, den dufter af kvinder og tabt tid. Og han malede i uger, han malede i år. Skål ja, malede i år. Vandren lå mellem konens lår. Skål i vin, den dufter af kvinder og tabt tid. Og konen stak af med sin vandringsmand. Åh oh, ja, sin vandringsmand. Og maleren mistede sin forstand. Skål i vin. Tør sin røv. Oh ja, tør sin røv. Ved den dekoreret med blomster og løv. Skål i vin, den dufter af kvinder og terpentin. For tvivlet gik han til bødlen en dag. Oh ja, til bødlen en dag. Bød, hug min pensel han af. Skål i vin, den dufter af kvinder og terpentin. Og bødlen huggede og maleren streg. Oh ja, maleren streg. Og hånden løb videre og slog en streg. Han fuldstændig frit. Åh oh, ja, fuldstændig frit. På tavler og murer og masonit. Skål i vin, den dufter af kvinder og en af mine favoritsteder i København, det er Glyptoteket. Med den store, smukke vinterhave, med træer, eksotiske blomster, springvand, guldfisk i bassinerne, lysindfald fra loftets glaskuppel og bænke til at nyde haven på. Jeg har også altid været meget fascineret af den over 3.000 år gamle egyptiske Anubis-statue, der står i en af sidefløjene. Anubis var en døds- og balsameringsgud. En menneskekrop med chakalhoved. Anubis spillede en rolle ved dommen over de døde. Han vejer den afdødes hjerte op imod sandhedens symbol. En fjer. Det bedste ved Glyptoteket er og bliver nu vinterhaven. Og en dag faldt jeg i søvn på en bænk derinde. Og jeg drømte meget, meget levende, at Anubis kom til mig i skikkelse af en kvinde, kørende i en BMW. Der kom en sang ud af den drøm. Ja, nu skal I bare høre. Anubis, min elskede, hvor skal du hen? Du vejer mit hjerte igen og igen. Sammen med dig bliver jeg lidt som en fjer. Hvad kan man ønske mere? Må jeg ikke byde på fuldmåne til?
låser du aldrig din BMW. Jeg ved, du er kvinde, nogen siger du en mand. Det går over min forstand. Anubis, Anubis, hvor skal du hen? Jeg tager alting i mig igen. Sammen med dig bliver jeg let som en fjer. Hvad kan man ønske med? Dit uudgrundlige hundesmil, tunge mod tunge og helt i civil. Drømmen er støj og kun når de dør. Osiris privat chauffør. Og fra tidernes morgen til tusmørkets blå. Mod natten skyggerne venter på. Vi skiller os ud ved at leve os ind. Så går vi over gevind. Anubis, Anubis, hvor skal du hen? Jeg tager alting i mig igen. Sammen med dig bliver jeg let som en fjer. Hvad kan man ønske guitar, det. Vi er alle i samme båd. På røv, og andre har råd. Det var som det er, og det blev som det bliver. Drømme og fantasier. Anubis, Anubis, hvor skal du hen? Jeg tager alting i mig igen. Sammen med dig bliver jeg let som. Anubis, mine damer og herrer, Lars Lilholt Band. Klap, så vi kan høre det helt i ry. Fantastisk. Jamen, vi synes lige, at det var så sjovt med det her Wheels of Fortune, så vi udlodder faktisk to billetter mere til nogle af jer, som har investeret i koncertpakken. Og som nævnt før, så har vi jo tastet alle navnene ind i en computer, og så lader vi simpelthen den bestemme, hvem der skal have lov at... og vinde to billetter til en koncert her i 2021 med Lars Lilholt Band. Så kan jeg få en kameramand herover igen, som mere som vidne. Og Eddie, er du klar på en viol? Ja! Så kører vi! Woo! Hans Henrik Davidsen. Tillykke med to billetter.
Vi ses lige pludselig derude, så det bliver fantastisk. Jeg vil give ordet nu til chefen, også kaldet Lars Lilholt. Værsgo, Lars. Jo, tak. Jeg troede lige, det var min kone, du ville snakke med. Hvad for net det kameran skal jeg kigge ind i? Den der igen, ikke? Skal vi ikke sige det? For ved I hvad? Jeg var med i Toppen af Poppen der i 2015. Og jeg sagde ja, fordi Sebastian var med. Ham ville jeg gerne spille sammen med. Han var også den eneste, jeg rigtig kendte. Men så lærte jeg jo nogle af de unge mennesker at kende. Oland og Shaka Loveless især. Og Shaka har jeg faktisk været på to turnéer med siden, hvor vi har spillet duo i mange af landets kirker. En gang vi spillede nede i Røde Kro, så havde Shaka, han havde sunget en smuk sang om sin bedstemor. Og han havde sunget en smuk sang om sit lille barn. Og så kiggede han over på mig, da han var færdig. Han var sådan helt rørt. Så siger han, der er aldrig nogen, der skriver sang om mig, siger han så. Og så sagde jeg, ved du hvad, min dreng? Godt nok er jeg 3 år ældre end din far. Og godt nok har du fortalt mig, at du synes måske, jeg er ved at være ude i forlænget spilletid. Men jeg skal skrive en sang til dig. Og den vil vi spille nu. Og den handler egentlig bare om den aften, hvor vi stod der ved Røde Kro, eller Risekirke hed det, og spillede i en lille fli af evigheden. Er vi der? Ja, ja. Jeg kunne godt finde på at tælle til 4. 1, 2, 3. Stod og spillede med Shaka her forleden i en lille fli af evighed. Og der var udsolgt, der var tæt, og varmen den var slem. Og vi gjorde hvad vi kunne for at folk skulle få noget med hjem. Et par timer af det korte liv, du får restløs, jeg får stiv i vores egen lille fli af evighed. Sæt nu bare pengene på os, alle ved at der er høj os, og gevinsten er på trods. Og din bedste far, han var der, han nikkede i takt. Han mente vi to havde noget vigtigt at få sagt. Vreden over uretfærdigheden bliver stor. Og når du giver den gas, så lyder du som røde mor. Et par timer er det korte liv, du får restløs, jeg får stil i vores egen lille fli af evighed. Sæt nu bare pengene kort, alle ved at der er høj op. Okay, Winston er på tråd. Så jeg skal bare lige have tid til at trække mit vejr. Er I med? Og 1, 2, 3, 4. Det er alt for let at blive magelig og godt tilfreds, når man som jeg er blevet lang, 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 lang over 60. Du har tiden for dig, min er ved at være god. Men når vi spiller sammen, bliver jeg altid glad i lov. Et par timer er det korte liv, du får restløs, jeg får stil i vores egen lille fli af evighed. Sæt nu bare pengene på os, alle ved at der er høj os, og gevinsten er på trold. Et par timer er det korte liv, du får restløs, jeg får stil. Flere i. Sæt nu bare pengene på os, alle ved at der er højere.
gange. Man skal ikke være så bange for at lave fejl. Det har jeg sagt til mig selv. Det har altid været nødvendigt at have det motto for mit vedkommende. Der kommer også en her, men vil du, så redder vi os ud af den. Om ikke andet, så kan man danse lidt ballet. Det er en gøjlertrup. Så er der nogen, der har spurgt, om det er live eller optaget på forhånd. Ved du hvad, hvis det var optaget på forhånd, så havde jeg skulle klippe det ud, hvor jeg klodser i det. Ikke? Så havde det været 100% perfekt. Men ved du, hvorfor de huggede næserne af de der flotte skulpturer, de lavede i Rom i sin tid? Det var fordi, det der er perfekt, det er kedeligt. Det der er perfekt, det har ikke det guddommelige i sig. Det her, det er live. Det er levende live. Og kommer der flere spørgsmål, der, ja, der kommer en, der står en, der hedder Karin. Hun siger, det er flot. Det er flot, jeg er blevet klippet. Det er godt. Var det spørgsmål? Det var ikke et spørgsmål. Nej, men jeg har virkelig haft langt hår. Jeg derfor gjorde med den hat der. Og så gik det op for mig, da jeg klippede det her. Så det skulle vi have belyst det endnu. Men sådan er det. Så står der en, der hedder Gunnar, der siger, fortæl om Johnny Cash-gitaren. Hvorfor skal jeg nu det? Jamen, det kan jeg godt, men det er ikke så meget. Den guitar her, som jeg også vil spille på i den sidste sang for pladen, det er en model, som Johnny Cash i sin tid fik lov til at skabe for Martin Guitar. Så som tak for, at han fik foræret den guitar, så fik de lov at lave 200 eksemplarer af samme slags som Johnny Cash's guitar. Og så kom der en til hvert land, der forhandler Martin-gitar. Og da den kom til Danmark, så var det mig, der fik lov at købe den. Hvis du lige kommer med dekameren her og kigger ind i den, så kan du se, at Johnny Cash, han har skrevet sin autograf der. Det er en fantastisk god guitar. Jeg har haft den i 25 år. Og jeg håber, det var meningen, at den ikke skulle med ud at spille og have ridser og sådan noget. Nu har den bare så mange ridser, men den spiller godt. Og vi er nået hele det Cameron-albumet igennem. Den sidste sang kommer nu. En sang, der hedder En lille bøn hver dag. Og det kunne også godt være en Johnny Cash-sang. Altså det er en sang, der handler om den aftenbøn, som jeg beder. Hver aften, det har jeg gjort, siden jeg var en lille dreng. Den har selvfølgelig forandret sig hen ad vejen. Jeg beder en lille bøn hver dag. I mørket, før jeg går til ro. Og min stemme bliver viskende. Det er en bøn for barndommen af. Jeg beder den lille bøn hver dag. Hver eneste dag. For dem som jeg er kær. For barndommen af, jeg er hel, når du er nær. Jeg tryller om, at mine børn og deres må overleve mig. Og jeg hvisker tak og slipper alle mine tunge tankers kvælertag. Jeg beder den lille bøn hver dag. Hver eneste dag for dem, som jeg har kært. Mit anker, og jeg håber på, at min bøn bliver hørt, og hun må blive til mit hjertes allersidste slag. Jeg beder den lille bøn hver dag. Hver eneste dag. For dem, som jeg har kendt.
Sådan der. Mine damer og herrer, det var simpelthen alle numrene fra Decameron, Lars Lilholt Bands nye album. Så ja, skal vi lige give dem en hånd. Os der står her i teknikken. Giv lige drengene og pigerne en hånd. Så var det jo faktisk, at vi er nået til vejs ende, og alligevel ikke helt, fordi at I har jo været så flinke og komme med bud på ekstra numre, som bandet kunne fyre af. Og Lars, han har siddet hele eftermiddagen og kigget, og vi har folk i chatten, der har holdt øje med, hvad ønsker der er kommet ind og sådan noget. Og jeg tror godt, vi kan få lukket en 3-4 numre ud af bandet. Er I klar på det? Ja, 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 ja. Sådan der. Skal vi så ikke bare sige, take it away? Ja, og jeg har som sagt været det hele igennem. Og der er altså en, der dukker op rigtig mange gange. Altså, kaldte kærlighed dukker selvfølgelig op. Den skal I nok få til sidst. Men jeg tror, den, der er dukket mest op, det er i virkeligheden historien om den lille hvide dværg. Fra den første ild med først og fedt i håret og en lyst til at gå vild. Kommer vi til verden og underskriger skrål som gnister fra det første store bål. Og fra sit bjerg kan vi høre ham synge ned den lille dag på en sang om kærlighed. Og vi er helt alene, ja vi er mange, vi er små. Vi ramler mod hinanden, tumler rundt på må og få. Men selvom vi er sandkorn, et flug, et knappenål, er vi også gnister fra det første store bål. Og fra sit bjerg kan vi høre os øje ned, den lille dværg. Den virvel vind, der slår de elskende til jorden under kysset tjavset hår. Og når hun visker til ham på dæmpet tunge mod, slår det som gnister fra det første store bål. Og fra sit bjerg kan vi høre ham synge ned den hvide dværg på en sang om kærlighed. Vi sætter mærker i alle mål, som gnister fra det første store bål. Og fra sit bjerg kan vi høre ham synge ned den lille dværg på en sang om kærlighed. Hallo, hej ho. Vi sætter mærker i alle mål, som gnister fra det første store bål. I'm gonna
som Kristoffer var det første store bud. Det lugter af græs og fadøl. Ja. Nej, nej, nej. Men, ja. En anden en, som også dukkede op mange gange, det undrede mig faktisk, men jeg valgte den så ud, fordi jeg synes, den kunne også være med til at, ligesom at sætte den her dag i, eller koncert i relief. Det er den sang, der hedder Hvor går vi hen, når vi går? Det, nu fortalte jeg jo om min far, der i starten, om violinen og den gamle stol og det. Og den sang, som Hvor går vi hen, når vi går, den sang hans 11 børnebørn til hans begravelse i 2016. Og det var en meget følsom og stilfærdig måde, de lavede den, hvor vi prøver at se, om vi kan genskabe noget af det. Og så får jeg Lærke til at synge det sidste, fordi hun var jo en af børnebørnene, der var med til at synge den. Hvor går vi hen, når vi går? Vanddråben ud af sten. Om lidt er det måske for sent. Til hav bliver hver dråbe, når havet den når. Hvor går vi hen, når vi går? Nogen siger hjem til Gud. Andre siger bare lyset går ud. Vi lever i skudsikre vest af dukkende spindelvæv imod hud. Vi får den tid, vi får. Hvor går vi hen, når vi går? Under er vi at til. Under er vi at til. Under er vi at til. Vi er til. Og der er intet jeg hellere vil. Altings forgængelighed bliver det mål, vi må varme os ved. Den nat, vi famler i blinde, og intet kan finde. Åh, sig mig nu. Hvor går vi hen? Går vi hen, når vi går? Tidens hjul bliver ved med at snurre. Vi får den til, vi får. Hvor går vi hen, når vi går? Bliver ved med at snurre.
vi får den til vi får. Hvor går vi hen, når vi går? Ja, vi får den tid, vi får. Hvor går vi hen, når vi går? Vi får den tid, vi får. Hvor går vi hen, når vi går? Tak skal I have. Tusind tak for bifald. Det er altså en dejlig sang. Jeg bladrer lidt videre i de der ekstra nummerforslag. Og så kom der en. Det vil sige, den var der måske ikke så mange gange, men jeg skyndte mig, når den var der, så snubbede jeg den lige frem, for jeg havde virkelig lyst til at spille den. Det er fra toppen af poppens 10-års jubilæum i år, hvor jeg skulle spille et kvar med liv nummer, som hedder New Boo. Og jeg lavede en dansk udgave af det, og tog røven på Kwame, og det kunne hun lide. Og jeg har lavet den til sådan noget folkpunk. Det er jo sådan noget housemusik. Der er sådan en drone i det, og det, der kunne jeg høre Mads Køllers drejelige. Så jeg fik lukket ham med til at spille med Antonelli. Og nu skal I høre vores udgave af Kwame Lives sang, og den her er kaldt for Jeg gik i byen med det grimme hul. Okay, Mads. Ja, da. Med det grimme hold. Og vi gik til den, vi gik pokker i vold. Du ringede til mig før klokken slog 12 og sagde, hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Ej, der er der, hvor jeg står. Fuld som en hund på et hængende hår. Jeg lagde dine hænder på mine lår. Og sagde, hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Jeg kan lide dig. Jeg håber, du kan komme og befri mig. Vil du være min sikke? Nej, nej. For hele verden drejer om dig. Ja, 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 ja. Lov mig, hold mig ikke alt for fast. Der er så meget, du kan lægge mig til last. Jeg gider ikke løbe min vej. Jeg længes mod dig. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Og på byens fine hotel vågner vi til aften helt os selv. Med whisky, ånde og kæmpe gæld. Og sagde, hvad så? Hvad så? Hvad så? Jeg kan lide dig. Jeg håber, du kan komme og befri mig. Vil du være min tjekke? Nej, nej. For hele verden drejer om dig. Ja, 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 ja. Lov mig, hold mig ikke alt for fast. Der er så meget, du kan lægge mig til last. Jeg gider ikke løbe min vej. Jeg længes mod dig. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Tak.
Tusind tak. Fed version af Kwamis nummer der. Mine damer og herrer, vi er nu nået til, til hvor vi skal sige tak for i aften. Og inden vi runder af, og måske lige får et sidste nummer, så er der en masse mennesker, jeg gerne vil sige tak til. Selvfølgelig først og fremmest bandet, at de ville lege med i dag. Det var helt suverænt, og tillykke med udgivelsen af Decameron. Også tak til alle jer, som har købt koncertpakken. Fantastisk, at der er nogen, der støtter op om det her i de her crazy times, som vi lever i. Tusind tak til dem, som hjalp med at pakke de her 1000 kasser. Det var noget af et stunt, vi havde gang i der. Det var nogle gode folk i Horsens. Tak til jer. Jeg vil også gerne sige tak til teknikken, der har været her i dag. Frank Rosgaard, Tim Panduro, Sofus Lilleholdt. Og på knapperne på pultene med monitor og lyd, Lasse Jørgensen og Thomas Becker. Fantastisk job. Tusind tak til LivePro for streaming. Jeg tror, vi har kommet godt igennem det hele uden alt for mange hackere. Tusind tak til Hall of Drums, fordi vi måtte være her i dag. Fedt sted. Søren Ryge og Peter Ingemann skal selvfølgelig også have en stor tak, fordi de vil lege med i dag. Og Flemming Ege, som altid kommer og tager en masse billeder, også når bandet er på tur og så videre. Og sidst, men ikke mindst, Nina Thomsen, som har faktisk har lavet coveret til Decameron. Og jeg synes lige, at hvis vi har en kameramand i nærheden, så drejer vi lige over og ser original billedet af coveret. Super flot maleri. Godt gået, Nina. Til sidst så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der kiggede med. Jeg håber, I har haft en rigtig god aften. Vi ses til sommer, om Mette Frederiksen vil. Så ses vi ude i det ganske land med Lars Lilleholt Band. Så skal vi ikke bare slutte af med kald det kærlighed. Tak for nu. Det skal vi, man inden. Da vil jeg da godt lige præsentere. Det er jo Michael Fast. Da han spillede i Pretty Maze, der hed han Michael Fast. Nu hedder han Michael. Han er for Panduro Management i Horsens. Og samarbejder sammen med Frank Panduro, som står dernede bag. Det er faktisk dem, der har sat det hele. Der har sat det hele i sving. Tak for det. Mette Frederiksen, er det hende, de kalder Røde Mor? Jeg troede, det var et orkester. Okay, kald det kærlighed. Tak skal I have. Det har været dejligt. Jeg kan se, det vælter stadigvæk ind med bedste fredag længe i savnet. I er fuldstændig ret. Det er I. Og det har været den bedste fredag længe. Den bedste aften i 100 år, det er så måske lige overdrevet, fordi så langt tilbage kan jeg ikke huske. Men tusind tak, fordi I var med. Jeg håber virkelig snart, vi ses ude i den rigtige verden. Det er godt. Hej ho. Okay. Den kærlighed, kan den leve, hvad du vil. Der findes ingen ord, der helt slår til. Så kald det lige, hvad du vil. Fortæl mig ikke, hvad jeg skal gøre. Fortæl mig om dig selv, hvis du tør. Giv mig frit valg og giv mig et ja, til jeg kan røre. Giv en chance ved at tale, før du går. Det du fortier, slet ingen chance for. Kald det kærlighed. Kald det liv, hvad du vil. Der findes ingen ord, der ens var til. Så kald det lige, hvad du vil. Vi to kan overleve næsten alt. Undtagen det, der aldrig rigtigt blev fortalt. Tag mig ikke som et gidsel. Tag mig helt og ikke halvt. For at elske rigtigt, skal jeg være nøgen. En drøm, der kun forbliver en drøm, den er en løgn. Kald det kærlighed. Kald det liv, hvad du vil. Der findes ingen ord, der vist sig til. Så kald det lige, hvad du vil. Fløjte.
jeg vil have dig alligevel. Jeg vil have en gave, ingen handelingel. Det er for let at gå fra kærlighed til had. Lad os da prøve at stille det ad. Kald det kærlighed, kald det liv, hvad du vil. Oh, oh, der findes ingen ord, ingen ord, der helt står til. Så kald det lige, hvad du vil. Come on, det er også. Kald det kærlighed. Kald det lige, hvad du vil. Oh, oh, der findes ingen ord, ingen ord, der helt slår til. Så kald det lige, hvad du vil. Kald det kærlighed. Kald det lige, hvad du vil. Oh, oh, der findes ingen ord. Tak for i aften.